Mesterdetektiv Blomqvist, 17. og sidste kapitel. Mesterdetektiv Blomqvist lå på ryggen i græsset under pæretræet. Jo, han var mesterdetektiv nu, og ikke bare kal. Det stod oven i købet i avisen, som han havde i hånden. Mesterdetektiv Blomqvist stod der som overskrift, og under neden var der et billede af ham. Det forestillede ganske ikke den modne mand med de skarpt skårne træk og det gennemborende blik, som man kunne have ventet at finde. Det ansigt, der mødte en i avisen, var påfaldende kalderagtigt, men det var der ikke noget at gøre ved. Eva Lotte og Anders var der også billede af, men længere nede på siden. Har de lagt mærke til, unge mand? spurgte herr blomkvist sin synlige tilhører. Er hele forsiden ikke handler om andet end den der lille affære med de stjålne juveler, som de lykkedes med at klare forleden dag, da der havde det tid til års. Åh, det havde det en usynlig tilhør, skam mærke til, og han kunne slet ikke komme sig af sin beundring. Nu får de vel en ordentlig dusør, her Blomqvist? spurgte han. Ja, nah, sagde her Blomqvist. Jeg fik selvfølgelig en masse gyser. <trykket> jeg mener, jeg fik selvfølgelig en ganske pæn sum penge, som jeg har delt med fru Inglisander og hr. Bengtsson, som var mig til at ringe hjælp under efterforskningsarbejdet. Sandt at sige, delte vi de 10.000 kroner, som Bank Østbjerg skænkede os til tak. Det er usynlige tilhør slog hænderne sammen med forbavselse. Åh ja, sagde jeg Blomqvist og knækkede med årlig en mine græsstrå af. 10.000 kroner er selvfølgelig også penge. Men jeg skal sige, mange mand, jeg arbejder ikke for usel vindings skyld. Jeg har ét eneste mål at bekæmpe forbrydelserne i vores samfund af Kyl Lord Peter Wimsey og undertegnet, ja, vi har stadig nogle stykker, som ikke vil tillade af kriminalitetens til overhånd. Den usynlige tilhør gjorde meget rigtig opmærksom på, at samfundet stod i stor gæld til de herre Borå, Wimsey og blomkvist for deres selvopoffrende arbejde i et godes tjeneste. Inden vi skils, mand, sagde mesterdetektiven og tog pimen ud af munden, er der noget, jeg gerne vil sige dem. Forbrydelse betaler sig ikke. Ærlighed var længst. Det sagde jeg til med Arthur Berg til mig en gang. Og jeg håber, han selv indser det der, hvor han nu sidder. I hvert fald har han mange år tænkt over det i. Og tænk så, onkel Ejner. <coughs> Ejner Lineberg, en så ung mand, og allerede inde på forbryderbanen. Giv han straf at bringe ham på bedre tanker. For, som jeg sagde, forbrydelse betaler sig ikke. Kalle? Eva Lottes, der er gået ind gennem plankeværket. Hvad lever du der og op i luften for? Kom dog herover til mig, Anders, og jeg skal ud og se, hvad der foregår i byen. Farvel, unge mand, sagde mester detektiv blomkvist. Frøken de kalder på mig, og hun er, i parentes bemærket, den unge dame, jeg agter at gifte mig med. Den usynlige tilhører lykkeden, skød frygten de med hendes valg af ægte mand. Ja, Frøken de ved selvfølgelig ikke endnu, sagde mesterdetektiven i overensstemmelse med sandheden, og hoppede på et ben over til plankeværket, hvor bemeldte damen ventede på ham sammen med herr Bington. Det var lørdag aften. Alt åndede den dybeste fred, da Kalle, Anders og Eva Lotte kom slindrende hen ad Storgade. Kastanerne var for længst afblomstret, men i de små haver prangede roser og levkøjer og løvemund. De gik ned mod gaveriet, Frederik med foden var allerede fuld og stod og ventede på Betjent Birk. Kalle, Anders og Eva Lotte blev stående lidt for at høre Frederik fortælle oplevelser fra sit liv. Så gik de videre ud mod prægen. Se, det er Siksen og Benka hjørnet, sagde Anders pludselig, og hans øjne begyndte at stråle. Kalle og Eva Lotte søgte tættere ind til deres anfører, og så skred de hvide i sluttet trop lige hen mod de røde. De mødtes Ifølge fredstraktaten skulle de hvide sandfører nu bukke tre gange for de røde anførere og sige, jeg ved godt, jeg ikke er værdig til at betræde den jord, du går på, o oh, herre. Den røde anfører så og stift på den hvide, som om han ventede at høre de ydmyge ord. Og så åbnede den hvide anfører munden og sagde, dumme svin. Den røde så vældig tilfreds ud, men trådte fornærmet et skridt tilbage. Det betyder krig, sagde han. Ja sagde den hvide rose og slog sig dramatisk for brystet. Nu der er der krig mellem den hvide og den røde rose, og tusinder af sjæle vil gå i døden og ind i dødens nat. Og det var slut på mesterdetektiv Blomqvist.